Atlet nummer 90, Lene Wakefield. Atlet nummer 91, Tina Wilson. Atlet nummer 92, det er Mette Stær. Atlet nummer 93, det er Helene Ottosen. Og atlet nummer 103, Line Wilkins. Og så giver jeg ordet til vores overdommer, Frederik Gulstrup. Værsgo. Ja, tak. Lidt frem. Kvart dreng til højre. Og en kvart dreng til højre. Ja tak, og en kvart dreng til højre. Ja tak, og en kvart dreng til højre. Og vi gentager 89, 90, 91, et skridt frem. Jeg skal have atlet nummer 93 på krydset. Jeg skal have atlet nummer 92 ind. Og atlet nummer 90. Godt, Line. En kvart dreng til højre. Ja tak, en kvart dreng til højre. Ja tak, en kvart dreng til højre. Ja tak, og en kvart dreng til højre. Det er godt ud, Line. Tak skal I have. Jeg får gerne træde tilbage. Jeg har 91 på krydset. Tak skal I have. Jeg vil gerne træde tilbage. Så skal vi lige have den sidste her. Vi skal have 93 ind. Og 90. Line. Man kan godt få en lidt til at komme. En kvart Så dreng. godt ud, Line. Ja tak, en kvart dreng til højre. Ja tak, og en kvart dreng til højre. Ja tak, og en kvart dreng til højre. Og jeg skal have de sidste 4 ind. Vi line op nu med et rækkefølge. Og I lander lige op på dommerne til sidst. Det kan publikum godt gøre lidt bedre, det der. Vi siger tak til de meget flotte piger.